På læs det over. Hvad er Bamse og Kylling? Jeg ved ikke, hvad det er, du læser det ikke. Bruce Springsteen hedder. Ja, Sherry Darling blev til denne vej hos Bamse. Hvad er købt pølse nede ved Balleborgsgrillen? Det er til Det er faktisk tæt på. Eller altså, det er noget med at købe. Fuck, hvad for noget? Hvad er en kokke? Nej, Køge, det er noget med en Køge, det er en vej, der hedder Køge. Hvad er kø? Hvad er Køland? Nej, Hvad er købt landevej? ja. Hvad? 500. Jeg troede, du ville sige landevej, så jeg var fuck. Shut the fuck up. Kom nu, vi ser dårligt. Der var også mig 200. Ej, har man. Er det den her? Ja. Chance? Er det chance? Ja, det skal du satse. Nej, eventyr som inspireret til denne statue i Københavns Havn. Ej, Der er en lille havfru. hun er gået op. Ja. Så skal vi også lige have den til 100, det tør vi jo godt. Vil du have 200? Hans fødeby. Der er København. Nej. Hvad er Aarhus? H.C. Andersen. Hvor er det hvor? Hans fødeby. Jeg kan ikke se nogen. Hvor er det? Hvad mener du? Fuck! Hvad er Aalborg? Nej, det står fri. Ej, helt ærligt. Hvad er Randers? Nej, H.C. Andersen. Jeg ved sgu ikke. Hvad er Hornbæk? Nej, det er virkelig Hvad er Sjælland? Det er virkelig. Hvad er Skagen? Nej. Kom nu. Hvad er Læsø? Ej, I er for dumme, ja. Hvad er Mols? Hvad er Nej, Mols? nej. Nej. I er helt dumme. Hvad er Skanderborg? Nej. Hvad er Anders? Hans fødeby. Hvad er København? Det har vi spurgt om. Det er tæt på. Hvad er Lolland? Hvem tager det? Det er ikke en ø. Du har det lige Der er sagt. bro over. Hvad er Bornholm? Har han sagt det? Nej. Der er bro over. Kom her. Hvad er Sverige? Ej, I er for dumme. Så prøv at komme med det. Det ligger mellem Jylland og København. På Fyn. Det ligger i Fyn. Og det er en by. Bare sig svart. Nej. Hvad er Odense? Fucking dumme, I er. Prøv at se Har jeg ikke sagt Andersen. Odense, når du siger det var? Nej, du Det havde sagde I ikke. Nej, I får ringe. I er. Kronborg til 100, så. Det er virkelig. Køb du fører. Okay. Nej, jeg gør sådan Berømt noget. Shakespeare skuespil, der blandt andet får Kronborg. Hvad er Romeo og Julie? Foregår så ikke. Hvad er Kronborg? Hvad er Ikke Kronborg? særlig meget. Berømt Shakespeare skuespil, der blandt andet Det får kan man godt. Og der spiller de også i film, men de spiller at også. være Jeg eller har aldrig ikke. set dig. Ja, det spiller de også. Hvad er to be or not to be? Nej. Det er det der, hvor ham der To be or not to be? Yeah. That's the questions. Ja, ja. Prøv at sige det, jeg ved godt, hvad det er, du siger. Hvad er ham? Ja, Nå ja, det Prøv at spille de der første. Ja, clever. Vi tager det til 3, så. på den computer. Det er helt vi slår indtil 1577. Det hed. Og så nej, ikke hele. Så skal jeg sådan med alle. Ja, det går med. Det viser også det historie. Det er ikke kasse med hænderne. Prøv lige at sige det. Hvad er krog? Kan du huske, vi har haft det historie? Ja, jeg hører aldrig efter. Vi tager dem til 400, så. Kronborg stilart. Hvad er gammelt og synes? Det er den nok aldrig. Så skal jeg sige. Hvad er Granessen? Ja, ja. Tag den til 5. Museet i stueetagen på Kronborg. Museet i stueetagen på Kronborg. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Skal vi sige, hvad det hedder, eller hvad? Har I ikke været inde til museet? Nej. Så gætter jeg. Hvad er Handels- og Søfartmuseum? Okay, det vidste jeg ikke. Vi sætter pris på til 100. Kan ingen. Lasse, jeg har da hørt, du ikke var særlig meget. Er det den her? Ja, sætter pris på til 100. Det var min far, han var lige hurtigt tysk. De danske filmjournalister hædersbevisning. Hvad er Nobelprisen? Nej! Pas. Hvad er en bolig? Ja, vi tager den til 400. Scenekunstens pris, der fejrer skuespil, dans og sang. Hvad er det?
det Det her, det er altså veje. Ja, det ved det. Hvad står der? Musikalsk veje. Hvad var det, du tog til de der? Var det 400? Hvad? Hvad? Var det 400 million her? Når I tager 200 op, så burde de kunne. Det er en sang. En børnesang. Okay. Hvem stærk kommer man bare skulle lave på den her test her? Okay, Lærke, jeg siger, vi godt kan gætte nummer 200. Ja, det kan jeg. Så siger vi 200. Vi skal altså have en til at spille det her. Ja. For helvede. Vil du så være med der lige? Kom nu. Men der er der også nogen, der har været lidt. Det er Kronborg og sådan noget. Aarhus, ja. Kom nu, Lasse. Ja, kom nu. Okay. 200. Vej, hvor pigen render rundt med numsen bare. Hvad er det med mig? Ja. Og jeg har ikke sagt Nu er du god til mig. Jeg kunne det også. Der er Vimmers vej. Ja. Så er der 300. Ej, men nogen så kom nu. Hvad for et af dem? 300. Okay. Nas har ofte slendret ned ad denne gade. Jeg stadig Hvad? Jeg er helt frosset scenen. Fryser du så meget? Det er bare på Lige scenen. Støjende gasolin. Støjende gasolin. Du har rigtig meget. Hvad er bedst på? Hvad er det, du tror? Hvad er Rabellas? Der skal vi tage point. Okay, nej, vi skal satse chance. Er det gået i stykker? Er det Jeg tager ud? Og vi må ikke se, hvad der er den endelige sats. Ja, så skal jeg finde et spørgsmål. Kom nu, Lasse. 6 år, det har vi haft. Jeg finder et spørgsmål her. Og så kan jeg selv bestemme, om det er svært. Jeg satte 2.600. Og så vil sige, indtil jeg var blevet født. Skal jeg tage herrehåndbold? Når vi blev Ja. født. Og så tag den nemmeste. Nej, ikke hold mig. Lad mig holde dig. Meget højere end mig. Det tager jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg var nok i Du historie. er ved voksen. Nej, Lasse. Mamma, du har bare en kæreste. Det har jeg jo. Nej, jo. Hvad siger vi, den sats? Som Jæge. Morten, han må til. Nej, det må vi ikke. Det er som om I er kærester. Er det? Ja, fordi I lægger altid noget på hinanden. Nå. Og mosler og alt muligt. Skub på hinanden i sneen. Sidder oven på hinanden og alt muligt. Sidder oven på kæreste. Jeg tager sjov på dansk. Ja, bare fordi vi ikke kender så. Og jeg tager den til 400. Okay, Så er det hvor meget sats? Ja, I skal lige høre spørgsmålet, før I satser, før I ved. Nej, det må man ikke. Okay. Og vi skal ikke smide blyant. Hvorfor? Morten er i hvert fald, det kan jeg selv Nej, se. det er han ikke. Og Morten vil selv sige mig, Morten. Okay, Hold nu din den er Morten. ikke det vildeste svært. Okay. Dansk komediekvarter er tvivlsom arabisk afstand. Iben, vil du godt læse den, for at han kan klæde små? Hallo, jo! Det er rigtigt nok, man. Dansk komediekvarter er tvivlsom arabisk afstemning. Det står der. Og lad være med, at det er 400, lad være med. Dansk komikerkvarter er tvivlsom arabisk afstemning. Ellers var det rigtigt. Nå. Det er ikke. Prøv at tage den. Prøv lige at tage den. Nej, jeg gider ikke. Lasse, du ved ikke engang, hvad spørgsmålet Jo, det er let. Okay, jeg siger spørgsmål og finder et andet kort, for det er op med sønner. Arabisk. Nå ja,